God dag, DSB de tyske baner samt togets personale byder dem velkommen ind til City Express 34, som kører til Hamburg. Undervejs vil vi standse ved Høje Taastrup, Næstved, Vordingborg, Nykøbing Falster, Rødby Færge, Puttgarden, Oldenburg og Lübeck. Vi ankommer til Hamburg Hovedbanegården, og klokken er 16.16. Vi ankommer til færgen i Rødby, og klokken er 13.35. Jeg vil lige gøre opmærksom på, at det ikke er tilladt at have noget bagage stående i midtergangene eller foran dørene. Så håber vi, at de får en behagelig rejse. Guten Tag. Ladies and Bahn, Deutsche Bahn und die Zugpersonal begrüßen Sie in Intercity Express 34 auf der Fahrt nach Hamburg. Bis Hamburg hält die Zug in Høje Taastrup, Næstved, Vordingborg, Nykøbing, Rødby, Puttgarden, Oldenburg und Lübeck. Um 16.16 Uhr erreichen wir Hamburg Hauptbahnhof.